Kører du, Lars? Okay. Jeg synes, den gamle kirkegård på Sankt Hans er et helt særligt sted. Jeg synes, så det er jo sådan generelt med kirkegård, at man kan blive hensat i en eller anden form for respektfuldhed eller ydmyghed over for livet. Det er som om, man kan mærke livet, når man møder modsætningen. Og her synes vi, at det kunne være fantastisk at lave nogle det vi har kaldt mentale fitnessstationer. En pendant til de her fitnessredskaber, man ser rundt omkring stillet i det offentlige rum. Her for eksempel i en krog som den her over, der kunne vi godt tænke os at placere en stor behagelig lænestol, hvor man kan sætte sig ned. Der skal være en lille vejledning af en eller anden form, eller en lille inspiration til, hvordan man kan sidde her, trække vejret dybt, reflektere lidt over stort og småt, tage en pause midt på løbeturen eller gåturen, før man drøner videre.